den flot. Her hænger den. Lige lovlig mange fluer. Se her. Ja. Ja. Ja, det jeg vil prøve at vise jer nu, det er det stykke her, der er fyldt med appelsiner. Jeg ved ikke, om det vil lykkes, for kameraet det hænger i en gren, og hvis det smutter lige pludselig, ja, så er der jo altså en forklaring på det. Jeg vil bare lige vise jer, hvor flot appelsinerne hænger lige nu. Jeg ved ikke, om I kan se det. Jeg ved ikke, om det er indstillet godt nok, men de er grønne, og de hænger på alle træer. Det I også kan få en fornemmelse af, det er, at der ikke er gjort noget ved bunden. Der er altså ikke spredt noget gift på nogen som helst måde. Der er ikke hældt noget ud over, som har svitset bunden væk og givet et eller andet giftstof, som trækker op i appelsinerne. Niks. Der er intet, der har givet de appelsiner overhovedet. Det eneste, de har fået, det er sol, det er vind og det er vand. Vi er nu i den anden ende af det stykke jord, jeg har her. I kan se, at der ikke er spredt noget som helst. Bunden er fyldt med grønne vækster. Selvfølgelig er det ikke godt, fordi det tager en masse af fugtighed, som egentlig burde rende op i appelsinerne, som burde suges op i appelsinerne. Men på den anden side, så vil jeg gerne have, at der er en fugtig bund, og så vil jeg gerne have, at der er en stor, flot, grøn bund, fordi jeg vil ikke have, at der skal spredes nogle gifte. Der skal heller ikke være en rovdrift på produktionen ved det enkelte træ. Det skal gå lige så stille og roligt, og allerhelst bare passes af sig selv. Passes af solen, af kanalen og af vinden. Andet skal der egentlig ikke til. Jeg ved godt, at mine træer producerer jo ikke så meget som naboen står. Der er de vel op på cirka 50 kilo per træ, vil jeg tro. 50-60 kilo. Hvis jeg kommer på 10-15 kilo per træ, så er jeg godt tilfreds. Måske kan jeg komme op på 20-30 på nogen, men 10-15, så har de stået lige så stille og reguleret deres produktion efter de vilkår, der lige præcis er her på stedet. Man kan se ned på bunden. Det er fuldstændig rent, det vand, der kommer løbende her. Det kommer fra bjergene, og det samles i den her mauriske kanal, som er bygget i den periode, hvor maurerne var i Spanien fra 711 til 1492. Og lige siden har den givet træerne vand. Lige siden